4 sovjetiske officerer opholder sig i disse dage på Sjælland som observatører til NATO-øvelsen Avenue Express. Besøget er en del af Stockholm-aftalen om gensidig indblik i NATO's og Warszawa-pagtens militære bevægelser, og vi skal over til vejrudsigten. Vi får en del sol og tørt vejr de fleste steder. Dagtemperaturer mellem 20 og 27 grader. Om natten mulighed for tåge og temperaturer mellem 10 og 15 grader. Vinden bliver ret svag, og græspollen er i dag op på 113. Forleden hørte vi om en arkitekt fra Roskilde, som havde vundet årets betonpris. I dag har vi besøg af en skoleklasse, som har vundet, hvad vi kan kalde årets tegneseriepris. Velkommen til 8. D på Lynghøjskolen. Og Jesper, du har været en af initiativtagerne. Hvad er det for en konkurrence, I har vundet? Det er en konkurrence, der har været i Anders Sand-bladet, som dækkede hele landet. Og hvordan reagerede I, da I fandt ud af, at I havde vundet? Ja, vi blev ret overrasket. Det var midt i en time og sådan noget. Så. Og vi havde fået at vide, at vinderne de var blevet fundet, så det var rimelig overraskende. Du var med til at tegne konkurrencen. Var det en tegneserie, I skulle lave? Ja, det var en historie, ikke? Ja. Men altså, der skulle også være tegninger til, for at det skulle kunne bruges, hvis nu. Bliver den bragt i Anders Sand? Ja, det gør den. Ja. Hvad var første præmien? Det var en indhustur til Florida for hele klassen. Ja. Hvad handler historien om? Jeg tror, vi skal prøve at se lidt på nogle af billederne, I holder så flot op. Hvad handler historien om? Den handler om, altså jeg vil ikke afsløre for meget, men altså den handler om onkel Joachim, der skal have fat i en gylden hjelm. Det er en gammel historie om den gyldne hjelm, I har lavet en fortsættelse til. Ja. Er der nogen af jer, der har været i Amerika før? Det er der ikke. Hvad skal I lave derovre? Vi skal i Disney World. Så ved vi ikke, hvad vi skal lave resten. Og hvor skal I bo? På hotel. På hotel? Jeg troede, I skulle på lejrskoleophold. Det er jo lidt specielt, så... Ja. Regner I med at møde nogle amerikanske kammerater, eller nogen, I kan holde kontakt med? Det kunne da være meget sjovt, men det kommer sikkert. Ja. Jeg vil også spørge dig, hvorfor er Anders Sand så fantastisk godt? Alle kan jo lide ham, altså... det interesserer alle næsten. Er der nogle specielle ting ved Anders Sand, du forestiller dig, der gør det så populært? Ja, altså... Han er altid uheldig, altså. Det er meget... Det er rart, at andre er uheldige, så kan man grine lidt af dem. Ja. Ja. Jeg skal også høre jer. Hvad hedder sådan en, som lever af at tegne tegnefilm? Ved I det? Det er sådan en lille ekstra konkurrence. Hvad? Er der ikke nogen, der ved, hvad sådan nogle personer hedder, som tegner tegnefilm? Nå, så vil jeg fortælle jer, det hedder en animator. Er der nogen af jer, der tænker på at blive animator? Hvad med dig? Jesper, du kan godt tænke på det. Ja, det kan godt være. Ja. Du har sikkert også evner, kan jeg forstå på det hele, så det er godt nok. I må have en rigtig god tur til Amerika. Tak. Og Anne Møller, hvordan fik I ideen til den her konkurrence? Anders Sand havde været 40 år i Danmark i marts måned. Og vi synes, vi ville fejre det på en lidt speciel måde. Og hvad er naturligere end at gøre det for børnene i stedet for så mange andre ting. Så vi udskrev en konkurrence og regnede selvfølgelig med, at det ville blive vældig populært. Men at vi skulle have fat i 75.000 børn, havde vi bestemt ikke regnet med. Det var utrolig mange gode historier. Og det var svært. Det var rigtig svært. Ja. Men vinderhistorien var der overhovedet ikke tvivl om i dommerpanelet. Vi var 13 mennesker, der startede ud. Og ingen var i tvivl om, det var den her historie. Og det var jo dejligt. Er der andre historier, I kan bruge i Anders Sand? Ja, der var mange gode idéer. Der var mange gode historier. Jeg vil sige, det gav os et indtryk af, hvor tæt vi er på det liv, som ungerne selv godt kan lide, og som de godt kan lide at læse om. Og alligevel var der utrolig mange gode ting, vi kunne bruge helt bestemt. Du er produktchef i serieforlaget på Gutenberghus. Kan du fortælle mig, hvorfor er Anders And så helt suveræn? Jeg tror, det er, fordi den afspejler den verden, som vi har, bare fyldt med fantasi. Sådan lidt, vi ved alle sammen, at vi skal i skole om morgenen, men der sker altid Anders et eller andet på vej til skole, som er skæg. Og Anders er nok den figur, som er lige os alle sammen.
han har de menneskelige egenskaber, bare i forstærket grad, så vi egentlig kan grine lidt af os selv måske. Det tror jeg er vigtigt. Ikke? Det er meget vigtigt. Ja, det er det der. Jeg skal se, om jeg... Og I mener, at der er nogle talenter iblandt, som I kan anbefale og... Så store talenter som Theis og Jesper, det har vi selvfølgelig ikke fundet, fordi de har været ret fantastiske. Men der er helt afgjort mange skæbne påfald, som godt kan bruges til noget helt bestemt. Men jeg tror nok, at de to her, dem vil vi følge nøje, fordi selvom de ikke ved, hvad de vil nu, så på et tidspunkt, så kunne vi måske håndplukke en lille smule. Det tror jeg nok. Det lyder godt. Jeg skal høre lidt mere om, hvad kan du tænke dig at lave, når du kommer over til Amerika? Jeg er ikke hørt det. Hvad har du hørt om det? Hvad har du hørt om Florida? Vi har ikke hørt så meget nu, altså. Det er om Disney World. Det skal vi i hvert fald få se. Hvad er dit indtryk af amerikanere, du må have? Af den film og... Det ved jeg ikke. Det er svært at sige, altså. Det er stort alt sammen. Det er stort alt sammen. Ja. Hvad med dig? Har du tænkt på noget, du specielt vil købe med hjem, eller? Altså, jeg skal nok have nogle kopperbogstrængerne. Det ved jeg ikke. Altså, man skal jo nogle penge med derover, så man kan jo se. Altså, der er nok nogle ting, der er billige derovre, ikke? Er der nogle ting, du har tænkt på, du skal lave over i Amerika? Nej, ikke andet til Disney World. Jeg tror, det bliver utroligt spændende. Tror du, det er nogenlunde ligesom i dollars og dollars? Det er måske lidt overdrevet. Ja. Altså, jeg forestiller mig, at Amerika er meget stor. Så alting er stort, og alle er frie. Og, altså, Og hvad med dig? Hvad skal du lave derovre i Amerika? Jeg skal over til det Disney World, så skal jeg bare lige... I har ikke nogen andre planer på programmet derovre end Disney World? Ikke nu. Nej, så I skal bare rundt og se, hvad der lige falder for. Ja. Og har I ikke planer om at møde nogle amerikanske skolepladser? Det ved jeg ikke. I skal have mange tak, fordi I kom, og jeg ved, I skal vist på cykeludflugt i dag. Er der ikke noget om det?